springer seriøst 15 meter foran Friday. Så er det den anden her. Vi rider bare lige skråt her. Hav. Ja, det skal blive en rigtig. Shit. Jeg falder af. Fanden er tæt på. Vi tager lige den anden vej, vi skal lige se, om hun kan hele det. Sådan nogenlunde.